I denne video vil vi vise logaritmeregneregel 2. Logaritmeregneregel 2 er log a divideret med log a divideret med b er lige med log a minus log b. Her tilføjer vi så log b på begge sider, så der kommer til at stå log a divideret med b plus log b er lige med log a. Ved så at bruge den første logaritmeregneregel, som siger, at log AB er lige med log A plus log B, kan vi omskrive log A divideret med B plus log B til at blive log A divideret med B gange B er lige med log A. Her går B'erne ud med hinanden, så der kommer til at stå log A er lige med log A. Da denne ligning er sand, og vi kun har brugt gældende regneregler, må førstnævnte udsagn også være sand, og dermed er ligningen bevist.